slik her, så jeg tænker bare lige. Måske har jeg ikke noget. Jeg finder det også til. Men der er heller intet. Det er godt godt. Ingen squishies i dag. Jeg er lige gået tilbage her for at se, om der bare var et eller andet. Jamen her. There's one here. There's like nothing. What about these? See I have info i dag. Rubik's Cube. Vi har hvad er det for nogle bøger? Så kan man lyne den op her, og så kan man tage tingene. Squishes. Okay. Se det her. Jeg har det også noget. What we're looking for. Der er bare et bord. Jeg ved ikke noget herhen. Det der igen. Okay, så der er ikke nogen squishies eller noget derinde. Så jeg ender med at købe de her ting, så der skal nogle bokser. Så der er de her balloner. Og dem kan jeg faktisk ikke åbne. Jeg købte dem bare, så jeg kan lave nogle squishies, fordi jeg har sådan nogle slimer derhjemme. Så dem laver vi bare lige i en video. Og så fandt jeg de her dumle. Og dem skal vi lige prøve at smage. Okay, så lad os lige prøve at åbne den her. Og jeg skulle have købt en anden pakke, men der var mere i den her pakke, end der var i den anden pakke. Fordi de var begge ud. Så lad os nu prøve at smage sådan en her dumle. Det var faktisk ret meget, fordi det er sygt langt siden jeg har smagt den. Så smage den. Så kan I se den er bare original dumle. Det er også den originale dumle, som I ser der. Så var det.